Hej, velkommen til colitis.dk. Det er en hjemmeside, som er baseret på mine erfaringer med colitis, og heldigvis så har jeg mange rigtig gode erfaringer, positive erfaringer. Jeg har haft lange perioder på 7, 8 op til 10 år, hvor jeg har gået uden medicin og simpelthen ikke haft nogen som helst symptomer hen imod colitis. Og til dig, som døjer med tarmproblemer, som døjer med fordøjelsen, som er i den her situation måske lige nu, hvor jeg får at sige det lige ud, du kan ikke holde på afføringen, eller du ligger derhjemme med stærke smerter og er nødt til hele tiden at kigge efter et toilet i nærheden. Du kommer hen på sygehuset for at vide, at colitis for eksempel kan lede til andre grimme sygdomme. Jamen det er det svært at beholde håbet, fordi man får så mange negative inputs hele tiden. Man oplever symptomerne selv, man hører fra andre, hvor slemt det kan gå, hvor slemt det måske er en stor risiko for det går. Så er det, jeg gerne vil fortælle dig, at sådan behøves det ikke at gå. Der er et håb, der er mulighed for, at du kan få et helt normalt liv, hvor du kan komme ud, og du kan rejse rundt, og du skal ikke tænke på, hvor det nærmeste toilet er. Du skal ikke sætte begrænsninger for dine livsmuligheder på grund af den her ting her. Og min erfaring er, at det baserer sig meget på, at kroppen den får de næringsstoffer, som der skal til. Så kan den godt hele sig selv. Og det er det, som jeg deler med dig inde på hjemmesiden. Og det er en åben og ærlig fortælling. Jeg fortæller også, at jeg faktisk er midt i min 3. forløb nu, hvor jeg har colitis i udbrud. Og jeg er helt sikker på, at jeg kommer over det igen, ved at bruge de samme virkemidler igen. For mig, så ved jeg, at den her gang, der handler det meget om stresshåndtering. Det er noget af det, jeg skal lære. Og hvis du har noget input i den retning, eller med nogle af de andre ting, kosttilskud, hvile, motion, så skriv gerne ind på hjemmesiden og giv dit besøg med. Jeg håber, det kan blive en interaktiv plads, hvor vi kan dele erfaringer og hjælpe hinanden mod et godt helbred, fri for de her grimme symptomer. Tak fordi du kiggede ind.